og man kan ryge nogle kæmpe store cigarer. Desuden så, når man sidder i rum og cigar, hvis man er rigtig heldig, så er der koncert inde i telt 2, som ligger lige herovre. Og, det bliver også noget nyt. Der ligger en gamle med stjernetelt og nogle andre boder derovre, men det kan vi lige gå over og kigge på. Nu kommer der nogen, der skal forbi her. Se, hvert år så bliver der omkring den her tid af året talt meget om vejret. Men det er vand. Det er som det er, og det bliver som det bliver. Og det bliver godt, og det gør det, fordi I er her. Og fordi der er en masse fantastiske musikere. Og fordi lige om lidt, så åbner Tønder Festival 2015. Kære alle sammen. Den sidste weekend i august måned, det betyder, at vi har Tønder Festival. Den sidste weekend betyder, at der er fest og glade dage i Tønder. So please welcome Canadian Ambassador, Mr. André François Giraud. Hi, it is truly my honor and pleasure to be here today. So have a great festival. 9-10. Somebody in the back. Hey, that's Kenyo. Thank you. Thank you.
gulvet? Ja, jeg skal på gulvet. Længe må man sidde i bort. Det er lige det sidste, der er hernede, men der er både decideret banebilleder på den her måde. Ja. Og så er der lavet, kan I se noget alle sammen? Ja, ja. Og så laver jeg sådan disse portrætter sådan helt straight up også. Gerne være, eller bare prøve? Jeg vil gerne være lidt mere sind, end vi er. Ja, vi har en livslang ambition. Jeg vil give et tæppe, det ikke er top. Jamen, det er fint nok til en lille folkeklub. Det ligger tilbage, så. Ja. Den er ikke sådan topstabil, men i hvert fald, den er der. Ikke? Ja, vi skal da ikke... Ah, shit! Så. Okay, kan du komme længere ind, så lige jeg prøver at ramme? Bare behold den der... Se, her er jeres udfordring, ikke? Godt. Det er billedet som lidt den vej, drej hovedet. Det er bare for at få... Gå! Den anden vej. Nej, det er ikke... Gå! Sådan der, ja. Det er ikke noget personligt, det. You are a mentor! Bringing the wishful thinking, show yourself a dream. Love you kneels against the clock, breaking out of the seams. Oh, to you I am in debt. Stay with me in Weinstrasse. Okay. Let the music flow. Hey, bud!
skal bare lige se farver af. Og lige stående her. Altså, der er afskåret, så lige her. Tak skal I have. Jeg skal nok få de andre med senere, men jeg vil godt lige have lidt fodfæste, inden de kommer med. Hvis jeg bliver gammel, jamen så vil jeg egentlig bare gøre, som jeg plejer at gøre. Måske vil jeg gøre det en lille smule mere, hvis jeg ellers skal finde et lidt højere gear. Som vanligt, så er jeg for, hvordan det er nu. Hold op med det der regn.
Ja, lille linselus. Nu kommer de. Oliver, the husband. Yeah, pleasure to meet you. Hello. To meet you. Here we go.
questioning.